Roadtrip gennem Japan, dag 6. I dag smutter vi videre fra Beppu, men kører først op på et udkigningspost, da vi kan se, at der var et flot tempel oppe. Her møder vi en munk, der hedder Tanaka, som vi snakker lidt med, og han laver en bøn for os til en gud for grillede ting. Og så spørger han om vores Instagram, så nu følger en munk mig på Instagram. Men vi skulle hurtigt videre, da vi skulle nå en færge mod Shikoku. Hvad man ikke gør for at spare lidt skies. Vi kommer på færgen, og det tager et par timer at komme til Shikoku. Efter lidt afslapning, så ankommer vi, og så er det Henriks tur til at køre lidt. Vi er nu i Ehime-præfekturet på Shikoku. Af de 4 hovedøer er det den mindst befolkede. Og med de mange akier kan man godt se, at øen har haft et faldende befolkningstal. Det er ikke unikt for Shikoku, og man ser det generelt i hele Japan rundt omkring landdistrikterne. Så lidt tid ankommer vi til Matsuyama med Mester Miyagi, der står og laver kendte ude foran hotellet. Vi smider vores ting af, og så går vi ud for at udforske byen. Vi går rundt i en park og nogle templer, og så kommer vi til Dogo Onsen, som er et af de ældste onsens i Japan og har været inspiration til onsen i Spirited Away. Vi blev sultne, og det blev simpelthen sushi igen. Den her gang på Kuda Sushi. Jakob fik også noget andet sushi, som måske skulle være ret godt. Og så gik turen hjem, vi fik handlet en smule ind, og så smuttede vi i seng igen. I dag forlod vi Kyushu og kom til Shikoku og er i Matsuyama i Ehime-præfekturen.